Glædelig jul! Og selvom det er sommer. Men derfor kan man stadig godt fejre julen og glæde sig til julen. Selvom jeg normalt hader julen, men i dag er det jul i Fortnite. Fordi jeg har juleskin på, og det har Mathias også. Og vi spiller nogle duo games. Og det får vi nogle masse gode games ud af, så det får vi nogle clips af her. Men inden de clips, kodekønne inde i itemshoppen, så er I bare dejlige. Det er lige sådan. Så sti... Ej. Der er nogen her, altså. Oh my god, jeg er gud. Ja, det er ikke. Skal jeg komme med hjem? Jo. Ej, gluttig. Der er en mere over mig. Og jeg har lige tænkt om, jeg har ikke noget minimap på. Han er ham der. Fordi jeg spillede creative. Hej. Fordi jeg spillede creative. Nå, du må cheat. Ja. Au. Au, jeg var ikke klar på, at han slår vinduet ud. Eller døren ved væggen. Whatever. Han er hvid. Ret hvid. Prøv lige at komme herind. Ha! Der var sgu en, der er død til et trap. Jeg har ikke lyst til at gøre det samme. Jeg er bange. Ja. YOLO. Hvor er trappen her nye det? Jo, jeg nøjede en! Jeg fik den anden. Jeg kan ikke komme ud. Jeg har fundet trappen. Hvad er der sket med huset her? Altså, hvor længe har du været væk? Åh, hvor lang tid. Jeg tror, det er to uger siden, det er fjernet eller sådan noget. Eller ikke fjernet, det er jo stadigvæk noget af det. Nå, jeg er gået en her. Ah, wow, holy macaroni. Men pistol! Fuck, den skadede meget. Han har den combat hernede. Det vil jeg lige have. Hvad er den anden? Han går sgu det ondt, mand. Wait, what? Wait, what? Jeg kommer også live. Det skyder til mig, det kan jeg. Jeg kan godt se det. Kan du ikke komme over til mig? Jeg har også lige været chokset. Ja, nok er den ene. Og du er fra at stå på et board. Godt. Jeg går ind på et board. Jeg har gjort din damage nu. Nå, du fik dem. Jeg fik to. Der er lige et bull her, når du lige kan bruge, så... Mæh. Jeg blæder med dig, hvis jeg finder. Så jeg har 8 kills. Nogen, der skænder her, Mats, der. Er det nogen, man kan få et snipe på? Ja. Får de stille? Ja. Kom til ned. Nå. Det var ham. Ham har du ham der. Han er din. Nej, stop. Ham der. I'm gonna try. Han død. Wow. Okay, så tester vi lige med hinanden her. Ja, ligesom det virker. Prøv lige at lave en lille boks. Har du? Jeg holder loftet der. Du skal lave lidt til det lille loft der. Ja. Lav af, så går jeg sådan her. Holder du den nu? Over på den. Skal jeg holde? Jeg forstår ingenting. Hvad skal jeg? Hold skal den. Jeg bare holde den? Ja, hold den. Okay. Ja. Sneaky. Au, han går lige og laser rigtig meget faktisk. Lad være. Jeg har to. Ja, jeg er nødt til lige at bokse. For helvede, han har fandme mange stink. Jeg er død. Han har bare stink. Det er ikke en fin udsigt bare. Kan ikke holde de mennesker, der bare skyder hinanden. Det er voldeligt. Mm. Ramte 71. Hjælp mig! Jeg skød ind igennem hendes skuld, tror jeg. Og hendes væg. Ja, det havde jeg ikke været tilfreds med, hvis jeg var hende. There is a chest. Jeg gætter på, at der er en P90, fordi de er over det hele. Jeg gælder på, at der er en god AK. Jeg havde ret. Wow. Men nok, hun var et skud. Wow. Ja, hende er hun også slået. Ham her, han er også slået. Hvad er det? Twist-diskrimination. Ja, jamen, det var måske en hund. Det kan jo egentlig være begge ting. Men jeg tror, det er et mandeskin i det her, ikke? Det må det være. Okay.
Oh my god, den fejl, jeg ikke kan lide dig. Dang it. Glædelig jul. Merry Christmas. Det var ikke sådan en jule. Hva? Det var en jule emote. Jo. Der er der kun den der el ting. Den der har jeg ikke. Du behøver ikke har i det. Lille. Eat it. Ring. Hey, no. Oh, no, it's over. Hello. Hey, Sam. Hell on. Hvor fanden er han? Det her var sådan okay nem at spot. Ja. Han er nok. Hans ven er her. Hvis det er hans ven. Han er low, nice. Godt han lige havde en chok til. Det er faktisk meget fint. Jeg ramte 149. Han fik jeg. Nice. Sidder mig. Den er på vej op. Det er faktisk et perfekt opportunity til at gøre sådan her. Det fik du også. Never mind. Nej. Han findes jo bare. Ah. Han fik jeg. Okay, godt. Så behøver jeg ikke lave noget. Perfekt. Okay, en billfight. What the fuck? Jeg kan bare spleefe hele lortet, eller hvad? Der var nogen, der gør det. Det var mig. Åh, oh, nice. Det var en, det var to, det var tre. What the fuck? Nej, hvad? That was funny. Fik du 5 kills for det der? Ja, det tror jeg. Og nogen, der bare nede og bare står og looter. Er en vildt low, jeg var så snipet eller andet sted fra. Loot, hjælp mig loot. Ja, der er en, der er rigtig low. Åh, oh, der er lige en, der lige... Hvad laver han? Der er lige han en, der laver interesting ting herovre. Okay, han er en her. Åh, oh, fuck! Ja, to af mig. Wow, det er han klar på det der, wow. You got this! Carry me! De skulle da tryhard den ene af dem. Ja, yeah, jeg ved ikke, hvad han er klar over. Jeg ved så godt det er. Pushy mark! Wow. Nice. Den kommer snart. Hov, hjælp. Den gik lidt ned, lød så. Ej. Det var første skud, ikke? Okay, 22. Ej, kom igen. Det var et godt kæmpe. Oh my god. Det var mig, der fucked op det her. Det var det. Til min gamasher. Hedde ikke gamasher. Jeg hedder det legging. Hvad hedder det? Jeg siger leggings, men det hedder vist også. Kæft, jeg er egentlig god. Sam dengang, man var lille i hvert fald. Han hedder det leggings. Strømpebukser. Strømpebukser. Der har jeg nogen. Ikke få en shotgun, please. Er der en eller? Han havde ikke noget våben. Der var kun en grå AR i hele huset. Han er knocked. Kæmpe HS. Okay. Og KS. Hans ven kommer. Der er en shot. Hans ven kommer. Han er ikke med skjold. Han er ikke med skjold. Okay. Han har en shotgun. Han har en shotgun. Okay, læg. Match til mig. Nej. Match til mig. Wow. Match til mig. Funny. Din quad larmer. Ja, oh my god, jeg fik shot. Du ender med, at jeg var blæst dig selv. Fuck, shot. Hvad er en combat? Kommer der flere? Ja, to. Finish. Jeg tror, jeg lige kan hans vende fra før, men okay. Jeg skader min shot. Jeg rammer ham i hovedet med en blå pump for 50. Makes sense. Så jeg kan huske med hus.
en død ind i midten. Jeg sidder bare der på et stil. Mhm. Lækker. Åh, oh, shit. Det er der, er der en kælder i det her hus? Nej, der er en under trappen. Han har skjold. Det er en nok. Jeg er inde i hans ting. Jeg skal ikke, jeg er ikke match. Okay, fuck. Oh my god, han er low. Prøv at, jeg ved ikke meget lige med. Han er stop. Ja, han er ikke meget liv. Dag, my god. Hey, hvor er det ham? What the hell? Oh my god, fuck, jeg skal stille mig. Han minier. Kom ind. Jeg kan se ham blandt, hvis du bare... Eller hvad man gør der? No. Kan jeg få lov til det? Nej. Finish, finish, finish. Så han bare det samme. Nej, det gør han ikke. Hej. Altså, det er ikke lige så mange gange som i går, men du ligger ned en del alligevel. Uhuh. Der er ikke mere skjold. Eller mindre skjold. I en date. Hvem sidder den? Den lige ind i en boks lige for... Og hvor er det, der langt ned? Oh my god, jeg er så dum og eat. Ej, du er lidt små dum, det der. Det vil jeg gøre ikke noget af det. Der er flere. Svender lige nedunder. Lige nedunder mig. Arm på 77 skjold. Der er et liv. Jeg ved ikke, om det er en spænd, men han har 30 HP. Jeg fik lige flere. Jeg fik en. Jeg er så forvirret. Ja, det er faktisk også det. Nu er det lidt her. Hvad? Jo, nu er det. Ja, der kom en. Han er skjort. Han er low. Han er død. En knocked. Lige over sydvest. Hvor du har ham i balleren. Han stod meget i åbent og begyndte at skyde til dig. Vent, se. Var det ikke ham, jeg snipede før også? Nej, det han hedder. Det var et andet skin. Han hedder det samme. Nej, det gjorde ikke. Det er jo nok makro, de hedder sikkert noget. Ja, det kan selvfølgelig være. Ja, det var det nok. Yes. Så fik vi da et win. Det var et julewin. Første win i julen. Det er sgu dejligt. Glædelig jul. Get out of my house. Helt ærligt, så synes jeg, det lå ret ægte. Hvad for noget? Kamp. Nå, er det sådan en fin lille kamp? Så skår jeg bare lige deroppe og inde på mit værelse og... Godt, det var godt, de gik en etage længere ned. Så var jeg oh død. My god, fuck, jeg fik chok, for jeg kom til at sætte på min sats. Oh my god, hjælp, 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 hjælp. Knocked. Hun har aldrig været så kæmpe. Hun er kæmpe død. Nå, to medkits. Kunne det være noget, måske... Nej. Nå, okay. Yes, yes, yes. Jeg sørger for mig selv. Ja, ja, det er godt. Jeg lige redder dit liv, og så... Ja, ja. Wow. Den var så sjov. Ja, yeah, jo. Også fordi det var sådan den første vi hitlede, der var. Ja, det er rigtigt. Vi hitlede. Det var så sjovt. Hvordan sagde du det? Jeg vil sige det igen. Vi hitlede. Ja, det er ikke virket. Nej. Vehicle? Hvad er det? Jeg har aldrig hørt. Det ved jeg ikke. Nu bliver jeg i tvivl. Jeg tror, det hedder virket. Nå. Jeg har lavet på en løgn, så hvad? Vehicle? Vehicle? Kan se, at jeg skal snobbe, så du kan få dit kill. Måske fandt jeg ud af det. Da jeg havde hikke. Det kan selvfølgelig være. Vehicle? Vehicle? Han har fået en shotgun, tror jeg. Dø, no. Det var lige rigtig galt lidt. Jeg har mistet mit skud. Mistet mit skud igen. Jeg har ramt mit sidste skud. 200 man pump, det føltes også godt.
Efter man lige har mistet masser af skud. Der er en combat, der lagde over. Den skal jeg over her. Ikke tag den. Ikke tag. Skyld! Jeg er fanget på det her bål. Det er fandme... Ah, det er uheldigt. Wow. Og nu er du så snobby at have kills. Excuse me, sir. Du tog min combat. Can we have a moment to talk about this relationship we don't have? Jeg vil bare tage bise, selvom vi ikke er et party. Yeah. Sådan det fungerer. Boink. Hvor meget liv kan han have? Det ved jeg godt nok heller ikke. Oh my god, så lad det være. Hvad fanden var det åben? Udklipsholder, hvad fanden er det? Okay. Hvordan har jeg så meget liv, jeg ramte ham så fucking mange gange? Ja, det synes jeg også. Han havde en heavy sniper, okay. Kæmpe carry. Du ned den her gang! Det er faktisk blevet min tur. Bitch. Okay. Ramte lidt mit fodboldskud. Jeg har ikke flere fucking skud! How are you not dead? Åh, shit! Hvor er jeg i liv? Har du to eller et? Jeg har et. Kan de lave den her? Ah. BM. Sådan der. Der er sgu også på tide. Det er nok. Vent hvad? Nu er der to. Han er bare skaldet. Han har et HP også. Han død. Han ramte to gange 24 ham oven. Lad han shotgun skud til mig. Please. Shotgun skud. Nice. Han har shotgun skud. Hvad er det? Og så hopper han ud over. Så er sådan helt stille, så skyder sådan, og så rykker han sig bare helt tilfældigt. Hvordan står han og skyder? Det er ikke, han er headshot, og den ene har 5 HP, den ene. Yes. Hvidt fodboldskin. Han er ramt for 70. Bibu! Ja, nice. Der skulle du ikke sidde og mini, min kære ven. Nu kommer jeg sgu lige. Kommer du bare tager ham bagfra, det er fandme frækt. Mm, og han elsker det. Hjel... Ui. Kan jeg komme op her? Er du klar? Jeg var ikke. Nej, det er ikke så. Rammer han lige præcis ikke. Men her er det ikke flat, vi skal derom. Jeg var op. Au. Så. Place a campfire. Campfire. Hvad fanden snakker jeg? Is. Campflower. Er du chok? Ikke nok. Så er der en anden, der skyder på afstand. Åh, oh, bare en nose. Oh my god! Ej, det var loko. Ej, det... Jeg gemmer mig lige hernede. Stille og roligt. På de minis, jeg havde. Cool! Kom han bare derhen. Han kan bare pæde. Okay, chill out. Gemme
Okay, så ikke færdig. Jeg fik færdig en shotgun. Ja, det bliver lidt op i bakke det her nu. Jeg er lige så der. God tilbage. Ja. Nej. Dø, dø, nej, vi skal lige, jul, hvor er den henne, hvad hedder den? Der, ja, jul, yes! Det er jo godt mig, der ser på. Åh. Du har snedet dig sådan til at få en julegave, det er derfor, de andre, de... Ja, de får sgu ikke, de får kul. Bitches.